Hej. Nå, vi vil lige unboxe hestemaske fra Cool Stuff. Den er fucking dårlig. Så ved I det bare. Ej, det er faktisk en god hjemmeside. Nej, nu har hun det af. Nej. Det må han ikke. Fuck dig, fede faggot. Hvad hvis nu du skærer i et hestehoved? Ja, det skal jeg ikke tænke på. Jeg kan se den. Du må ikke vide, hvor stemmer. Kan du se den? Kan du se den? Kan du se den? Jeg så den lidt. Så. Så vil vi lige prøve at tænde på her bagefter. Nej, vi kan ikke se noget. Okay, den er sgu da lidt større, end lige regnede med. Wow. Hold da kæft. Hestemaske, vi prøver lige at tage den på. Prøv lige at vente på YouTube. En kort lille pause. Ej, bare... Det er det, jeg sagde, Carsten. Det var jo... Jeg sagde... Du sagde det ikke kun hjemme. Jeg sagde heller ikke, den var kæmpe stor. Dumme. Jeg sagde jo, Du må jo ikke sige mit navn, din dumme idiot. det må du undskylde. Kæft, den er slæsket. Jeg troede, den var mere hård i det. Den lugter. Den lugter.